Hej hej, mit navn er Brian, du er landet på den danske brummebasse, min kanal. Velkommen til. For jeg har nemlig bestilt sådan en her. Eller, det er også en julegave fra Kirsten. Jeg lader mig selv ind. Det legaliserer det ligesom. Se, så har man den her fine en her, og så tager man lige at lyne op her. Og så er jeg spændt på at se, hvor nemt det bliver at få det her tilbage igen. Så det vil sige, at du har én lomme. Okay, det kan jeg, det giver stød, det der. det vil sige, at de er alle sammen pakket ind den her. Nu kig godt efter, ikke også? Fordi at den er lagt sådan der. Og lige om lidt, så er den bare MF stor. Og så er spørgsmålet, om jeg er i stand til at putte det tilbage igen, hvor jeg fandt det. Fordi det er... Det kan jeg ikke. Det er jeg ikke i stand til. Whoopa! Så er jeg lige smukket herovre. Er der en brugsforvirring med til sådan en foldbar en her? Det ved jeg faktisk ikke engang. Og Kirsten, hun ligger dernede og tænker... Bip, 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 bip. Men her er den sort skærm, og herom er den blå skærm. Jeg antager det sådan, de har tænkt det. Jeg prøver lige at se, om jeg kan rejse den her, i stedet for at have den på den lange lige inden det her kort studie. Og så et eller andet sted her, var der noget lynlåsværk. Sådan der. Og så er der simpelthen en grøn skærm der. Jeg ved ikke, om det her er en god idé. Jeg ved ikke, om det her er en god idé at begynde at pille tingene fra hinanden, fordi jeg troede jo, det var sådan separat med noget på hver sin side eller på bagsiden. Det er det jo så også et eller andet sted, kan jeg godt se. Måske jeg tænker bare mine tanker om, hvordan jeg får det her tilbage ned i beholderen. Og så er der kun én. Og det er en diffuser. Og det her, det er sølv. Og en... hvad søren er det, det hedder? Det hedder en bouncer. Og så er der en... ja, det er en diffuser, den der. Og det der, det er en bouncer. Og heromme på den anden side, der har jeg guld. Jeg er bange for, at jeg aldrig får brugt den her, fordi det bliver for svært at åbne op for. Og for svært at få pakket ned igen. Jeg skal have fundet en god løsning på, hvordan delen gør man det. Og den finder jeg nok ikke alene. men det vil sige, at der er kun den ene til at holde det hele stift med. Okay. Cool nok. Så har vi, i det mindste har man fundet ud af det, det synes jeg er et eller andet sted positivt. Men den her grøn skærm her, den er jeg bange for, at den måske ikke er så god igen, fordi den er jo reflekterende. Hvorimod en stofskærm er mat, og det ved jeg ikke lige, hvor godt det er, at den kan reflektere. Og jeg troede også, den sort, det der hedder negativ fylde, den er jeg bange for, den også ender med at give noget refleksion. Fordi at den igen ikke er mat. Så det er jeg faktisk lidt nervøs for, hvordan overledes det her, det kommer til at foregå. Det er et spørgsmål om trykfordeling, Brian. Ja, det er du fuldstændig ret i. Så det her, det er 7-1 reflektor, eller 7-1. Og så er spørgsmålet, hvordan jeg får det ned i den her igen. Fordi der synes jeg faktisk, det var rigtig dejligt nede i. Spørgsmålet er bare, om jeg overhovedet kan få den der ned i igen. Det er da meget interesseret i at finde ud af. Og den var knækket på tre måder, og blå og sort, og det er jo da værd nu. Det er det, jeg mener. Det er jo værd nu. Kan vi vide, hvad Kirsten nu ligger og tænker? Det var da fjollet, at han pakket den ud. Det skulle han aldrig have gjort. Den skal... Jeg har ingen idé. Jeg håber, der er en på YouTube, der har lært det her før. Og så opsøger jeg den, og så siger jeg til den, hvordan gjorde du? Lav en video om det. Eller sådan eller andet. For det er bare et spørgsmål, om det er et spørgsmål om at regne den ud. Og når du først har regnet den ud, så er det ikke svært, fordi så kan du gøre det igen og igen. Men det er det der med, når du står med den der, og skal gøre det første gang, og tænker, ja, det bliver da givet, når jeg åbner den. Og det gjorde det. Så jeg siger bare... god fornøjelse.
Godt, det krævede bare, at jeg slukkede skærmen eller kameraet. Så regnede jeg den ud. Du sætter foden på bunden. Og så fører du midten ned, mens du twister. Nu har jeg glemt det igen. Det var foden på midten. Og så twister du hver sin vej. Twister du hver sin vej. Og det kan du så ikke se længere. Men så har du de her to buler her, der går op. Og så er det sådan der. Så er det bare et spørgsmål om lige at gøre den helt rigtig rundt, så den kan passe ned i tasken. Men igen, det er princippet i. Den var lige der. Jeg skulle bare knække koden. Jeg vidste det godt. Jeg retter den lige ned af, så du kan se det. Se, den er simpelthen samlet her, ikke? Jeg tager lige og kører den her sådan her ud, så jeg kan se, hvor meget I kan se. For I kan ikke se, hvor meget jeg kigger op i skærmen nu. Foden på midten. Og så twister man hver sin vej. Foden på midten, og man twister hver sin vej. Sådan der. Yes, lige præcis. Okay. Foden på midten, og man twister hver sin vej, mens den her den går baglæns hernede af. Fordi så går den nemlig ind i sig selv. Sådan der. Yes, lige præcis. Der var den. Der var den. Så har du den. Det ved jeg ikke, om det giver mening. Men blå skærm skal i hvert fald ikke være... Så gør jeg det igen, og jeg aner ikke, hvad jeg gjorde. You damn it, I'm gonna kill you! Og nu putter jeg en delen flyt med posen, så jeg er fri for at stå og bøvle mere med den. For det gør mig da godt nok lidt vanøs, når jeg lige skal stå der og bøvle sammen med den. Det er sådan noget med, at man står med den en halv time efter, folk de er kørt hjem. Fra en fotosession eller fotoshoot eller et eller andet. Så står man stadigvæk og døjer med den her. Nej. Altså, det er godt nok billigt, men så billigt vil jeg stille ikke være. Okay, cool. Sådan der. Træls reflektor. Og hvad der er til at høre. Det er det jo Brian. Det var den danske brumbasse. Min kanal. Tak fordi du kiggede ind. Hold den flyvende. Bzzz!